Lad os lave på opgaver med sandsynlighed. Vi har en pose med 9 røde glaskugler, 2 blå glaskugler og 3 grønne glaskugler. Hvad er sandsynligheden for tilfældigt at vælge en kugle, der ikke er blå fra posen? Og lad os nu prøve at tegne posen her. Vi kan ikke se igennem posen, så vi ved ikke, hvad vi trækker op af den. 9 røde glaskugler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi har 2 blå glaskugler. 1, 2. Og så har vi 3 grønne glaskugler. 3 grønne glaskugler. 1, 2, 3. Hvad er sandsynligheden for at trække en glaskugle, der ikke er blå og fra posen? Vi ryster posen godt og grundigt, så vi ikke ved, hvad vi trækker. Hvilken andel af de mulige udfald gør, at kuglen ikke er blå? Lad os først se på alle de mulige udfald. Hvor mange glaskugler kan vi tage? Ja, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 glaskugler i alt. Det er antallet af muligheder. Hvor mange af de muligheder lever op til vores betingelse om, at kuglen ikke må være blå? Hvor mange muligheder lever op til vores betingelse? Hvor mange udfald opfylder kravet? Vi skal have en ikke-blå kugle. Den skal altså være rød eller grøn. Der er 14 kugler i alt, og 2 er blå. Der er altså 12 kugler, der ikke er blå. 12 kugler er ikke blå. Lad os prøve at se, hvor mange det er. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Der er altså 12 udfald, der møder betingelsen. 12 ud af 14 er ikke blå. Vi kan forkorte bryggen med 2. Vi kan forkorte bryggen med 2, og så bliver det til 6 over 7. 6 over 7. Sandsynligheden for at få en ikke-blå kugle fra posen er 6 over 7. Okay, næste opgave. Hvis et tal vælges tilfældigt fra nedenstående liste, hvad er så sandsynligheden for, at tallet er et multiplum af 5? Så vi skal altså finde den brøkdel af mulige udfald i alt, der opfylder kravet. Hvor mange mulige udfald i alt er der? Det er antallet af tal, vi kan vælge imellem. Og hvor mange har vi der? Der har vi. Lad os prøve at tælle dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Der er altså 12 muligheder i alt. Hvor mange af de 12 tal i alt er multipla af 5? Lad os prøve at tage dem en for en. 32 er ikke, 49 er ikke, 55 er et multiplum af 5. Og vi leder efter tal, hvor det sidste cifre er enten 0 eller 5. 55 er, 30 er, 56 er ikke, 28 heller ikke, 50 er, og 40 er. Og 45 er også 9 gange 5, det er 45. 3 er ikke, 25 er. Og nu er der cirkler om alle multipla af 5. Og det vil sige, at der er altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 multipla af 5. 7 møder altså betingelsen. 7 møder betingelsen. Sandsynligheden for at få et multiplum af 5 er 7 over 12. Og lad os lave en opgave mere. Omkredsen af en cirkel er 36 pi,
og lad os prøve at tegne den. Det kan. Det er noget, der kan være lidt svært. Det der med at tegne en pæn cirkel. Sådan. Omkredsen er 36 pi. Inden i cirklen er en mindre cirkel med et areal på 16 pi. Omkredsen er 36, og inden i cirklen er der altså en mindre cirkel med et areal på 16 pi. Det er den, vi har her. Vi vælger tilfældigt et punkt inden i den store cirkel. Hvad er sandsynligheden for, at punktet også er inden i den lille cirkel? Det her, det er interessant. Der er jo et uendeligt antal punkter i cirklerne. De kan være meget, meget tæt på hinanden. Når vi ser på sandsynligheden for, at et punkt også er inde i den lille cirkel, ser vi altså på den procentdel punkter i den store cirkel, der også er i den lille cirkel. Hvor stor en procentdel af den store cirkel optager den lille cirkel? Sandsynligheden for, at et punkt også ligger i den lille cirkel, er lige med den procentdel af den store cirkel, der også er den lille cirkel. Det lyder måske forvirrende, vi skal finde arealet af begge cirkler, og så udregne forholdet mellem dem. Den store cirkel har en omkreds på 36 pi. Det er ikke det samme som arealet. Arealet af en cirkel er pi gange radius i anden. Omkredsen er lige med 2 gange pi gange radius af cirklen. 2 gange pi gange radius af cirklen, det er omkredsen. 36 pi er lige med 2 gange pi gange radius. Vi dividerer begge sider med 2 pi. Og på venstre side står der nu 36 divideret med 2, som er 18, og pi forsvinder. Radius er dermed lige med 18 i den store cirkel. Og nu kan vi udregne den store cirkels areal. Det er pi gange radius i anden. Hvad er pi gange 18 i anden? 18 gange 18. 8 gange 8, det er 64. 8 gange 1 er 8, plus 6 er 14. Når vi skriver et 0 her, så har vi 1 gange 8, det er 8. 1 gange 1 er 1. Det er faktisk 10 gange 10, så det giver 100. 4 plus 0 er 4. 4 plus 8 er 12. 1 plus 1 plus 1, det er 3. Det er altså 324. Arealet er pi gange 324 eller 324 pi. Arealet af den store cirkel er altså lige med 324 pi. Det er 324 pi, det er arealet her. Sandsynligheden for at vælge et punkt i den store cirkel, der også er i den lille cirkel, er altså den procentdel af den store cirkel, som den lille cirkel optager. Jeg skriver det lige sådan her. Sandsynligheden for at vælge et punkt i den store cirkel, der også er i den lille cirkel, er altså den procentdel af den store cirkel, som den lille cirkel optager. Forholdet mellem cirklens areal er 16 pi over 324 pi. Pi går ud, og vi kan forkorte brøkken med 4. Tælleren bliver 4. 4 går op i 320 80 gange, og op i 4 en gang, så det er 81. Cirklerne er ikke tegnet helt korrekt størrelsesmæssigt. Forholdet mellem de to cirklers arealer er altså lige med 4 over 81. 4 over 81, og det er svaret på spørgsmålet.